klipper lige mit hår. Okay, det var bare for sjov. Der burde sidde hår i den, hvis den klippet. Nå. Ja. Goddag. Nå, men jeg håber, I kan lide den her. Nej, okay. Glem det. I dag har jeg mig selv med. Au. Nå. Ved I hvad? Jeg kender en edderkop, der hedder Børge. Og det er min allerbedste ven. Altså edderkoppeven. Undskyld, det larmer lidt. Det er bare min familie. Har I lyst til at prøve noget sjovt? Okay. Det ser ikke normalt ud. Lad os lige prøve. Jeg laver mad. Kom alle sammen, nu laver vi mad. Og hvis I har noget slim, så find det frem og find en saks. Så. Nå, alle sammen. Nu gider vi ikke at lave mad mere. Jeg fik mig tjek. Jeg ved ikke hvorfor. Nu siger vi lige farvel til Kære. Ja, tak fordi I så med i den her video. Smid et like.